Så har jeg fået lavet de her challenges inde i Lama Rama, og det var lidt en udfordring for mig, fordi at jeg har slet ikke spillet Rocket League her i denne her sæson, og jeg faktisk dur slet ikke til at spille sådan noget, det interesserer mig faktisk heller ikke, men man kan jo få de her gratis ting, så det bliver jeg så nødt til. Men jeg har simpelthen fået lavet alle de her event challenges, og lad os lige prøve en gang og claim dem, og så sådan. Jeg får her inde i, det må være inde i Rocket League, får jeg denne her Equip Now, yes yes. Så fået 5 mål, den tager vi også lige. Og jeg har spillet et online match i hvilken som helst ekstraordinære spil. Sådan. Jeg har fået i alt 500 point i en online match, eller i online matches. Og så har jeg fået 5 centers eller clears in online matches, og har faktisk overhovedet ikke en idé om, hvad det der clears det er, men jeg har i hvert fald fået det ordnet. Så har jeg vundet 10 online matches, sådan, så jeg fik 20.000 ekstra XP, så nu kommer jeg op i level 12, det er jo ingenting, men man skulle faktisk op i level 10 for at få denne her, hvor man skulle spille et online match i et hvilken som helst ekstra mode, der var. Så det var faktisk lidt irriterende, fordi jeg startede helt nede på 0. Så det tog lige lidt tid, men det hjalp lidt, fordi jeg fik scoret en del mål og fik vundet de her 10 online matches, og så kom jeg faktisk pludselig hurtigt op. Så nu burde jeg faktisk få en masse items inde i Fortnite, så nu vil jeg prøve lige at logge ud her, og så vil jeg gå ind i Fortnite. Der står her, mine items venter på mig, så det glæder mig rigtig meget til. Lad os lige på en gang at kigge på dem. Så er der simpelthen 5 nye items, der venter på mig her. Jubi! Det har jeg virkelig glædet mig til, og jeg er så stolt, da jeg selv fik ordnet alle de der challenges inde i Rocket League. Jeg havde ellers regnet med, at jeg skulle have Lukas til det, men yes, jeg fik selv ordnet dem. Klap til mig. Nå, lad os kigge på dem. Der er det her zooming wrap. Jeg synes godt nok, det er meget nice. Jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig fint. Skal vi lige prøve at se, hvordan det ser ud på de andre våben. På en pump. Og her på en SMG. En sniper. Pistol. En rocket launcher. En båd. Lad os lige se her en gang. Det der, det går hele vejen ned igennem det gule, ned igennem båden. I bunden der. Den er rigtig, rigtig fin. Så har vi fået en plade her. Jeg har ikke lige musik på en Fortnite, men den der musik, I kan høre i baggrunden, det er den her plade, Everybody Dance. Så har jeg fået den her backbling, og det var den, som jeg bare ville have. Og det var den, hvor man for at kunne få den, der skulle man op i level 10, så jeg måtte lige kæmpe lidt for det derinde, men jeg fik den. Yes! Og den hedder Turbo Ball. Den er meget fed, synes jeg. Jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig fed. Det er jo den bold, man spiller med inde i Rocket League. Så er der den her loading screen, Lama Rama. Jeg synes, den er meget fed. Jeg kan rigtig godt lide farverne. Og ja, nu man har vundet den, så synes jeg også lige, at jeg skal bruge den. Lad os kigge på denne her spray, Battle Ball. Det er ret interessant for mig. Det er ikke noget, jeg rigtig bruger inde i Fortnite. Men ja, den hørte jeg ligesom med i de her rewards. Jeg håber, I kan bruge videoen til noget, og I kommer ind og spiller noget Rocket League, så I også får adgang til de her items. Vi ses derude. Hej.